Programmet præsenteres af Oddset. Sebastian, hvordan har opstarten været? Følger jeg klar til weekendens kamp mod Silkeborg? Ja, vi har haft en rigtig god opstart. Vi havde en god tur i England, og vi fik nogle gode resultater. Vi må godt nok være ærlige og indrømme, at Tottenham jo måske lige den tand bedre end os. Men ellers så har vi klaret det godt. Vi har en god trup, en god bred trup, og der er mange gode spillere i, så jeg føler, at vi er 100% klar til weekendens opgør. Morten, hvad har fokus på udover det fysiske? Vi har haft fokus på vores opbygningsspil, hvordan vi går fra fase 1 til 2, altså hvordan er det, vi sætter spillet op. Det har vi arbejdet meget med, både i England, vi var til en akademiturnering i Liverpool, og så har vi været i Esbjerg her i opstarten, hvor vi har fokus på det. Og så har vi haft fokus på vores genpres. Så det er sådan det offensive keypoint og det defensive keypoint her i de sidste par uger. Hvad er status på truppen? Har der været nogle til afgange? Ja, det er der har været en målmand, der er stoppet, Frederik. Desværre. Og så har vi fået tilgang fra Norge. Petter hedder han. Er kommet til for Stort op ved Stavanger. Og Haugesund derimellem har spillet norsk 3. divisions seniorfodbold. Han er dog ikke spilberettet før om en måneds tid. Men en spændende tilgang. En dygtig central spiller, vi har fået der. Ofte er det, kan man godt sige, at det aldrig er det fedeste. Men hvordan bliver det at skulle til at spille om point nu? Det bliver dejligt. Jeg tror, vi kan få en rigtig god placering i år. Så det er selvfølgelig lidt federe, fordi vi har en så god trup. Så det er nok det, der er vigtigst ved det hele, at man får mange point. Du overtager cheftrænerposten efter Allan K. Jebsen på 17-holdet. Er du spændt på den første turneringskamp? Ja, jeg er altid spændt på den første turneringskamp. Det er jo uanset, om man har overtaget et nyt hold eller en ny aldersgruppe, eller om det er det samme hold, man har haft i 5 år. Det er altid dejligt at komme i gang. Men at overtage det fra Allan, det er en stor fornøjelse. Ja, og det kan jo ikke andet end blive et godt år med et godt stykke arbejde, der er lavet forud. Der er mange af spillerne, der bliver anden års U17-spillere nu her. Hvordan ser du vores chancer i den kommende sæson? Jamen, dem ser jeg som gode. Jeg synes, vi har et rigtig godt hold. Der er bare lige det lille men, det er, at jeg kender ikke alverden til vores modstandere. Og det er heller ikke der, vores fokus kommer til at ligge. Men når jeg ser på den måde, vi kan spille fodbold på, og det niveau, vi kan ramme og allerede har ramt i nogle af kampene, blandt andet mod Liverpool og Manchester United her i opstarten, jamen så er der nogle takter i spillet, som uanset om man er dansk mester i U17-rækken fra sidste år, eller om man er i hvert fald tophold fra sidste år, så kommer man til at få problemer mod os, når vi har bolden. Så det lover godt, men jeg kan ikke lige sige, om det bliver hvilken placering det bliver, fordi vi kender ikke ret meget til vores modstandere. Vi kan godt få en rigtig høj placering, fordi vi havde så mange førsteårs med sidste år. Så vi har meget sådan ligaerfaring, og vi kender så godt det fysiske pres, der er på os og sådan noget. Så vi kan godt få en, og så har vi nogle gode nødletter, som også har fået nogle oplevelser på 17. Så vi kan godt få en god placering. Nu gælder det Silkeborg på lørdag. Hvad bliver det for en kamp? Ja, men som sagt før, så kender vi ikke så meget til Silkeborg. Jeg går ud fra, og vi håber, at vi kan gå ud og sætte os på spillet. Og det vil være vores gameplan i mange af tingene her i det her efterår, at vi vil gå ud og prøve at dominere med bolden og være rigtig aggressiv i vores genpres. Men, og det er nok også det udtryk, vi vil komme med. Det har det været her i opstarten i alle træningskampene, så det vil vi også forsøge at ramme igen. Men som sagt før, vi ved ikke, hvad Silkeborg har, og vi ved ikke, hvad de har fået tilgang. Jeg kender deres overgange fra de sidste par år, og der har vi jo mødt dem 4 gange og har vundet alle 4. Relativt komfortabel, men det er jo noget andet fra U15 til U17 fodbold, og strukturen og organisationen er en helt anden, og poweren i spillet er en helt anden, så en ting er, hvad man ved per erfaring, en anden ting er, hvordan de har udviklet sig over det seneste år i Silkeborg, og det glæder vi os til at se. Hvad er opskriften på de 3 point? Possession, hårdt arbejde og vilje.